Jeg skal til at være hersker over hele jorden og hele kloden. Du kan lige så godt vente dig til det. V-man, han skal til at tilbedes, så du kan lige så godt lige begynde at øve dig på din aften-V-bøn. Men før vi kan gøre det, så skal jeg have valgt et monster, der kan hjælpe mig med opgaven. Skal det være en wannabe Godzilla i lidt rød form og med horn? Eller noget, der minder om en ispind-version af en Onyx-Pokémon? En eller anden fyr lavet af sten, der har et kæmpe træ, han slår med. Eller skal det være nogle af de gamle guder? Kong Go! Som ikke ser ud til at være sådan andet end en ridder, der har fået en lidt for stor hjelm på, så han kan ikke se noget ud af den. Men hvis vi nu tager Rogath, som ligner den der lidt Godzilla med horn, så kan jeg faktisk koste mig den til, den ser rimelig cool ud, hvis I spørger mig. Hvis jeg havde pointene til det. Hvad hedder ham der, Kaptajn Skurk? Statusrapport, soldat! Kaptajn Skurk, vi har et problem. Hvad er det, der sker? Målerne viser, at der fandme, vi mister strøm ind i Rogath selv. Nogen eller noget kan være udlægge vores strømsystem. Det kan ikke ske! Undersøg det med det samme! Det er brugerkrig, Gordon! Det er selv! Der røg strømmen. Alle de der celler, de er slukket. Er det min tur til? Mekan escape! Time to escape! Smadrer tingene! Jeg læser alle de her små mænd, der holdt mig fanget i flere tusind år. Jeg ved faktisk ikke, hvor længe de har holdt mig fanget, men i hvert fald til at starte med, så skal vi lige have undslippet herfra. Og det ser rimelig højteknologisk ud. Jeg har fået en masse skills af ødelæggelse. Og dem er jeg da i hvert fald klar på at bruge noget af. Men lad mig lige få smadret alle de her bygninger her, som skyder på mig. Det synes jeg ikke er i orden. Okay, skill nummer 1, hvad er det? Og så er det, hvordan jeg bare suget masser ind i munden. Skill nummer 2. Okay, rimelig crazy fireballs. Giv mig lige sådan en slikpind der. What? En giga mech. Ja, lad os prøve skill nummer 3 på den. Okay, den ødelagde den fuldstændig. Hvad kan jeg skill nummer 4 så? Den giver mig sådan noget armor, så det vist ud til. Og nu har jeg fået 2 gange damage. Okay, ja tak. Jeg vil meget gerne give meget mere damage. Og ikke fordi det virker, som om jeg havde noget problem med at give damage før. Fuldstændig hen og smadre den der mech der. Og smadre den næste mech også. Hvad i alverden er det? En portal? Hvad er der inde i portalen? Der bliver skurk. Rogath, han kommer ind til tidsportalen. Det er en tidsportal. I må ikke lade Rogath komme ind. Givet fra vortexen. Rogath, han vil blive lavet til en lille baby og miste alle sine kræfter. Men hvorfor må jeg så ikke gå derind? Er det en dårlig idé? Så vil vi være klar næste gang, Rogath, han kommer. Hvem er alt der skurken? Er det mig eller kaptajn Skurk? Nå, så er det bare er vi bare blevet en sød lille baby. Vi kan nusse den. Vi kan give den en masse nus. Så bliver den glad. Så fik den lige et eller andet. Men skal vi tørre den lort op? Hvordan tørrer jeg den lort op? Nå, okay, sådan der. Så tørrer jeg lort op. Den er sulten. Her, Rogath, spis noget mad. Jeg har noget mere mad. Jeg ved ikke, om jeg skal give ham noget mere mad. Vi giver ham noget mere mad. Spis, Rogath. Du skal være stor og stærk. Du skal ud og ødelægge ting og sager. Men velkommen til Værsingers video. Jeg er Værsinger, og det her det er Babysitter Godzilla. Nej, det er det ikke. Det er Gigapocalypse. Og vi skal udvikle vores Rogath, lille baby Godzilla her, til at være det vildeste monster i hele verden, der kan overtage verdensherredømmet. Og så skal vi være med herren over verden. Så giv den her video et like, hvis du også gerne vil være bestemt over hele verden. Så kan det være, at det sker en dag. Men udover smadre ting og sager, skal vi have udviklet vores lille Rogath her, sådan så den får en masse mutationer, som gør, at den kan blive endnu mere awesome og vild. For eksempel kan vi gøre sådan, så alt i hvor nærheden er, det tager skade hver eneste sekund. Den opgraderer vi lige. Og så synes jeg ellers bare, at vi skal hen og måske lige smadre en lille by. Står de og filmer mig? Hallo? Jeg ikke får lov til at filme mig. Jeg får rage af at smadre ting, så jeg skal huske at smadre ting og sådan noget. Og jeg skal ikke bruge alt mit rage, fordi jeg har ikke lige så meget uendelig rage, som jeg havde tidligere, dengang, hvor jeg var fuldvoksen og fanget i et fængsel. Der står en lille gut deroppe, der bare står og skyder på mig. Gider han lade være? Nu er der flere, der skyder på mig. Stop. Hvad var det, der kom op af vandet der? Hvad er det noget, jeg skal være bekymret for? Thunderful! Jeg har fået et eller andet Thunderful. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er en upgrade, der hedder Thunderful. Men det ser ud til... nu ser det vist ud til, at måske er ved at organisere et opgør mod mig. Et forsvar. Lad os lige udlægge en McDonald's her. Eller hvad det end er. Der er i hvert fald nogle pomfritter på taget. Kan jeg spise de pomfritter der? Det kunne jeg ikke. Jeg kunne bare smadre op. Er der mange herovre? Dem vil jeg faktisk gerne smadre. Ej, jeg er død! Okay, jeg blev måske skudt lidt for meget. Og så blev jeg til lille baby Rogath, når jeg dør. Så ser det, hvis du ser, at folk fejrer det. Men vi har fået 2600 mutationspoint. Og nu har vi lige opgraderet Temporal Arc. Som gør, at hver gang vi skyder en laser, så spawner den hen til et nyt mål. Det kan vi godt lide. Fordi så kan vi ramme mange mennesker på en gang. Men skal vi ikke se, om vi rent faktisk skal få smadret den her by en gang? Og jeg kan godt lide det der, at når jeg skyder på en af dem, så bouncer den videre. Prøv lige at se det her. Bounce, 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 bounce. Nu begynder de at gøre lidt oprør mod mig. Det tror jeg, de ikke vil have mig som deres verdensherre. Men jeg har skjoldet, der beskytter mig i mindst 3 sekunder endnu. Okay, nu begynder jeg så at miste liv. Nu skal vi lige tænke os lidt om her. For nu begynder de at skyde mere og mere på mig. Jeg skulle gerne kunne klare et niveau på et tidspunkt, jo. Kan jeg skyde den der ballon der? Okay, det kan jeg så nok ikke helt. Prøv i hvert fald. Så, nu skyder de. Nu skyder de altså rent meget. Nu er der rent mange herhen, der skyder en hel masse. Kan jeg så helt så sige. Nu mister jeg rigtig meget liv her.
Jeg bliver nødt til at skyde dem, der skyder på mig. Fokusere 100% på dem. Jeg har 50 i liv tilbage. No! Og røger. Mave, actually nothing happened. Hvad mener du? Jeg myrdede flere hundrede mennesker, mand, og smadrede hele byen. Eller, er for noget en gade. Okay, lille fyr, ved du hvad? Du skal have noget mad. Jeg ved ikke helt, hvad det indebærer, men du skal i hvert fald have noget mad. Og så skal du nusses lidt. Fordi hver gang jeg nusser dig, så bliver du glad, og så får du flere af de der point der. Vent, hvor mange gange kan jeg få lov til at gøre det? Okay, ja, og du skider, jeg skal nok tørre dig op, lille fyr. Ja, men du skal nok føle dig så elsket. Prøv lige at se, hvor mange forskellige farver hjerter der er der. Og du skal da også have noget mad. Men vi har hele 6.000 mutationspoint, fordi vi simpelthen klarer det så super godt. Så lad os opgradere vores laserstråle, den giver endnu mere skade. Og ikke bare én gang, men vi opgraderer den hele to gange. Hvis vi opgraderer grundniveauet af vores laserstråle, så betyder det, når den bouncer, at den kan også give skade. Jeg har fået et eller andet pet. Jeg ved ikke, hvad det indebærer, men jeg har fået et pet. Og det er højst sandsynligt noget, vi kan åbne op, når det er, vi er færdige herinde. Så lad os lige få smadret så meget som overhovedet muligt af byen. Og måske endda klare den. For indtil videre synes jeg, det går meget godt. Det er en god opgradering der med laserstrålen, fordi nu kan jeg smadre bygninger med laserstrålen. Og det betyder, at der ikke noget, der kommer i nærheden af mig, for jeg når at skyde det, før det overhovedet titter frem. Prøv at se de der mænd, der vil gerne vil nakke mig der. I er bare små kranier nu. Ja, yeah, giv mig et skjold, så jeg kan smadre endnu mere. Det går godt. Oh, en tankstation. Lad mig eksplodere den. Okay, det var faktisk en meget mindre voldsom eksplosion, end jeg havde forventet. Det der, det må være en god ting, det der flag der. Lad mig lige komme hen til det. Checkpoint! Droner. Hvem i alverden har sendt footet? Det her, det er simpelthen en Phantom 4 Pro. Og der røg jeg. Dronerne og footet blev min overmand. Han ser lidt mere bekymret ud den her gang. Det er jeg sikker på, at vi klarede det ret godt. Og netop pets, som er et af dem, vi fik, er et pet, der hedder Gammatron. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi undgik at dø. Så lad os tage en Rage Metabolism Upgrade. Den genererer 20 health per sekund. Og så lad os upgrade vores organic armor til, at vi kan reflektere alle missilerne væk fra os. Og det ser vist ud til, at vi har et skill, vi kan få nu. Altså udover at bruge vores klør og så skyde med laser ud af vores horn. Vi kan simpelthen ærede mennesker. Ja, tak. Men som altid, hvis du gerne vil se mere Gigapocalypse, så husk at like den her video, så ved jeg da, at du har lyst til at se mere. Lad os lige suge nogle mennesker ind der. Og jeg kunne smage, der var en af dem, der lige havde været inde og fundet thai. Hvad er det der? Hvorfor er der lige pludselig en kæmpe hoved der? Nå, det er væk nu. Ved du hvad, der står en hel her der, som vi bare suger ind med det samme. Ej, jeg er vild med den ability, at vi bare kan suge folk ind. Se den der lille her, der bare bliver suget ind der. Desværre kan vi ikke suge alle footes droner ind her i stedet. Og det er faktisk lidt et problem, når vi når til det her niveau, for jeg har ikke nok rage til det her område her. Åh, der er også en politihelikopter. Eller er det en... Det er en nyhedshelikopter, ser det vist ud til. Det er godt, at jeg kan regenerere liv, og jeg reflekterer missilerne vendt. Og nu begynder også at komme sådan nogle små kampvogne af en art til det, hvis du er til. Ja, ved jeg, vi suger alle de der mennesker op. Så lidt ærgerligt, hvis der er nogen, der har spist noget ananas med pizza eller sådan noget, ikke? Eller et eller andet, man måske ikke er så vild med. Du kan lige smide en kommentar med, hvad det er, du allerhelst vil undgå, der er, der var på en... Din mand, du suger op. Hvad i alverden er det der? En lasertårn, simpelthen. Det tager ingen skade imod mine laser. Okay, ved jeg, så bliver vi nødt til at bare bruge kløerne, når vi når hertil. Hey, stik mig lige den slikkepind der. Ja, tak. Jeg ved ikke, hvad den gør, men jeg æder den. Hvis det er usundt for mennesker, så er det sikkert sundt for Godzilla'er. Det er cool. Oh, wow. Hvad er det? Er det en mech? Jeg skal nok gøre min forfædre stolte ved at fange dig, Rogath. Held og lykke med det, buddy. Hvad er det der så nær jeg slås mod der? Math Omek. Hvorfor hedder den Math Omek? Løs det her. Hvad? What? Du er legit... jeg skal legit lave matematik. Okay, 3 plus 3 er lige med 6. Det var rigtigt. Hvis du så liv, eller hvad? Okay, det gør du simpelthen. Det lyder som det dummeste nogensinde. Lad mig lige skyde de der små balls der. Og så giv mig den der cookie der. Få den liv nu. Stop med at få liv. Mere matematik simpelthen. 3 plus 6 er lige med 9. Det er ikke så svært. Er det... Jeg håber ikke, jeg skal til at lave alle mulige avancerede brøkker. Andengradsligninger måske. Jamen, så kom der med endnu et matematikstykke her. 3 plus... Okay, prøv at vi tager den op til 5, og så tager vi den her på en 6'er. Det er nemt. Og så får du naturligvis damage igen. Og ved du hvad, boss? Jeg har masser af rage. Jeg tror næsten, jeg kan få dig dit health op i toppen. Du har sådan en lille enkelt pixelstræk. Nej, nej, du skal ikke til at få liv nu, mand. Okay, giv mig lige noget raid her ved at nakke dem her. Og så kan jeg lige slice ham. Sådan der. Defeated. Høj, så... Ja, han faldt i sumpere stykker. Og så har vi overtaget den by. Nu er vi herrerne i den her by. Og prøv lige at se, hvor mange mutationspoint vi får. Og gigalevels af at klare den der. Det er virkelig mange. Okay, jeg troede 16.000 var mange, og så kommer vi helt op på 20. Ja, jeg skal nok tørre lorten op efter dig, lille gig. Her, vil du have noget mad? Er du sulten? Nej, du er faktisk ikke sulten. Om ved du hvad, så nusser vi dig. Så nusser vi dig. Jeg skal nok nusse dig. Ja, yeah, dygtig lille fyr. Skal du nusses noget mere? Nusse. Men med 22.000 mutationspoint, så skal vi altså se at opgradere nogle af de her ting. For eksempel, at vi får rage automatisk hele tiden. Lad os opgradere den to gange, sådan så vi får
Rage generation hver sekund, så behøver vi ikke tænke over det. Gør sådan så, at den bouncer til nye targets hver gang. Det er, at vi tager to gange upgrade på det. Jeg kan godt lide, når den bouncer. Og så naturligvis, at vores laserbeam bare generelt giver meget skade. Og så har vi faktisk allerede brugt de 20.000. Men vi har mulighed for at få unlocket en ny skill, og det er en fireball. Så det har vi 4 point, vi kan smække i. Og ved I hvad? Det tror jeg faktisk næsten, vi gør. Fordi jeg kan godt lide fireballs. Jeg kan godt lide 2 fireballs med det, vi er opgraderet til nu. Og så kan jeg godt lide at smadre byer. Så det går vi hen, og så gør vi. Hvorfor rider jeg rundt med heste og sådan noget? Er det bare fordi, jeg smadrer jeres moderne by? Så er jeg lige pludselig tydet tilbage til at leve i det vilde vesten. Lad mig lige prøve de der fireballs der. Yes! Det var præcis sådan, som jeg havde forventet, det ville være. Og det kunne ikke være bedre end det. Jeg kan godt lide, at man kan nakke mændene på hestene. Men hestene dør ikke overhovedet. Det er jeg faktisk lidt glad for. Det synes jeg heller ikke, de har fortjent. Det kan dog muligt være en god ting, at han flyver rundt der. Og nu er der sådan en lasertårn igen. Lad os lige bruge nogle fireballs. Og så døde jeg faktisk. Jeg så ikke alle de der mænd dernede. Måske var det dem, eller også var der noget TNT, der sprang mig i luften. Det var åbenbart sværere. Yes. Ed, lille fyr. Skal du have noget mere? Nej, overhovedet ikke. Du får også lige en lidt plus. Reducerer damage med 10%? Ja, det kan vi lige så godt. Den er så billig alligevel. Regenerer liv? Ja, lad os også få noget af det. Og så har jeg lige fået noget seismisk vægt, sådan så at vi er så tykke, at når vi tramper rundt i jorden, så giver vi skade og giver stunner mennesker. Og så starter vi altså bare ved det der checkpoint der, så at vi skal ikke lige så langt, som vi skulle før. Der er ham der, den flyvende gut igen. Er han en eller anden superhelt, eller hvad sker der? Kan han ikke lige holde sig væk fra mig, mand? Og det der TNT, det vil jeg også gerne undgå at lige blive sprunget i luften på mig, tak. Lad os lige få nogle ildkugler afsted her, og der er de der tårn der igen. Ej, nu er vi nået til det punkt, hvor jeg døde før, faktisk. Jeg smadrer det. Okay, look. Øj, det går meget bedre den her gang. Kæmpe stykke kød. Ja, yeah, i stedet for broccoli. Kæmpe fan. Missiler. Dem skal vi ikke lige her i smasken. Frostbite. Er det mig, der har fået det? Raketter. Ja, tak. Lidt fireballs afsted. Lad os suge en masse mennesker op, så vi lige kan få noget mad. Nu bliver der altså bare... Jeg bliver fuldstændig bøffet lige nu, ser det vist ud til. Jeg har ikke meget liv. Jeg fik en masse liv igen, faktisk. Okay. Jeg er back on track. Lige undgå de her. Der er nogle tønder der. Jeg ved ikke, om jeg kan undgå dem. Det kunne jeg ikke. De der små tønder der. What? Jeg har et meget, meget farligt monster med en sutteflaske i munden og blæ på. Noget, jeg slet ikke har fået kigget på, det er det her dekor hernede. Og med 10.000 mutationspoint, så er der altså rig mulighed for at køre en masse ting her. Og det er ting, der giver os ekstra upgrades til vores lille Godzilla. Vi kunne faktisk bruge 10.000 point på at købe health regeneration plus 20 i hver sekund. Eller gøre sådan så vores beam, vores lille laser stroll, den giver plus 20 damage. Men så er det faktisk billigere at bare opgradere den her rage metabolism. Og det gør vi naturligvis. Jeg tror, de her dekor, det er til, når man har opgraderet alt det andet, så kan man lige få lidt ekstra. Fordi 10.000 for det er i hvert fald ikke lige så godt som den upgrade, vi tog nede i mutationsjorden. Og hvad var bedre end fireballs? 3 fireballs! Jeg skal lige have noget liv, så lad os lige sådan nogle mennesker op her. Lad os lige suge nogle flere. Og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at suge alle mændene, der sidder bag på de der åndssvage hestevogne op. De er bare sådan en lille buffet, der kommer ridende til mig her. Og det kan jeg faktisk her lige nu. Så er jo mange, der røg op der. jeg tror, vi er nået til bossen, der er her i det vilde Vestegn. Er det en sheriff? Skal jeg lige gå op på den her platform engang, og så køre afsted? Det skal jeg faktisk. Advarsel? Hvad bliver jeg advaret imod? Der er ikke nogen, der kommer igennem min by uden at betale sig. Specielt ikke dig, Rogath. Helltrain. Helvestoget. We'll see about that. Jeg har på fornemmelsen, at jeg måske skal skyde nogle af de her ting her. Nej. Den der vil jeg faktisk rigtig gerne undgå. jeg gider ikke bruge sig, tak. Ingen boring i V-man, tak. Nej. En boksehandsk. Jeg skal smashe den botten der. Jeg skal sætte den tilbage. Succes. Det var faktisk ret svært at trykke på den der. Så den her damage. Er det der om bag? Er det den der ting der bagpå? Jeg ved det ikke helt. Nej, ikke den igen. Jeg gider ikke. Jeg vil ønske, at en cookie autoklikker til det her. Og så er der der med laser. Nej, ikke den igen. Please. Det er hårdt. Yes, en kage. Det var lige det, jeg havde brug for, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Jeg mister ikke særlig meget liv af at blive ramt af de der, hvis jeg skal være helt ærlig. Sådan her. Nu tror jeg, vi har besejret bossen. Togbossen. Helvedestoget, vel at mærke. Og vi har overtaget det vilde Vestegn. Og nu kommer vi endnu længere tilbage i tiden. Evakuere øl og bøffer først. Det lyder som en rigtig, rigtig god idé, faktisk. Jeg skal nok tillade, at alle øl og bøffer får lov til at blive evakueret ud af byen, før det er, jeg angriber videre. Og vi fik jo et pet. En green set rex. Hvor den cute. Men for at få et pet mere, så bliver vi nødt til at upgrade, så at vi kan få... vi har faktisk 2 pets. Vi skal lige have 2 upgrades. For vi har en redactyl. Den skal vi naturligvis have. Og vi havde den green set rex. Redactyl, den kaster sten efter menneskerne. Det kan jeg godt lide. Det er jeg fan af. Og green set rex, den skyder sådan nogle toxic klumper.
efter menneskerne også. Det er også godt. Men vi kan jo faktisk også opgradere dem her, så ja, vi giver lige dem alle sammen en lille opgradering. Men endnu et skill er blevet unlocked, en EMP Blast. Og så lige tør en lort op. Men ellers, tusind tak, fordi du så med. Hvis du godt kunne tænke dig at ske, se, hvad der kommer til at ske, når det er, vi tager i Night Age, så bliv endelig hængende her på kanalen. Ved at trykke på subscribe, så går du ikke glip af, hvis vi er, vi fyrer i næste episode af Gigapocalypse. Så like videoen, hvis du godt kunne lide det, så laver vi mere af det. Vi ses alle sammen. Hej hej.